Jeg hedder Anders Kronborg og kommer fra Slette Strand i den kommune, der hedder Jammerbugt Kommune. Jeg hedder Christina. Jeg er fra Fanø, nede ved Esbjerg. Jeg går på Nordjyllands Idrætshøjskole. Det er en højskole med en kæmpe udbud af fag inden for idræt. Så det var faktisk også derfor, jeg valgte NIH. Jeg er på højskole, fordi at jeg i starten havde nogle drømme om at lave en Ironman. Og det så jeg rigtig gode muligheder for at gøre heroppe. Men bagefter så har jeg helt klart ændret min målsætning til, at det skal også være et socialt ophold, det her. Og det sociale er det, der er det vigtigste for mig. Jamen, nogle af de muligheder, der er her på skolen i fagudbud, det er, at man kan tage nogle forskellige instruktøruddannelser. Måske har I lidt ømhed fra de forrige dage. Og der valgte jeg i løbet af de sidste 4 måneder, jeg har været her, at tage fitnessinstruktør, aerobicinstruktør og spinninginstruktør. Okay, vi kommer lige op og stå en enkelt gang mere. Blandt andet har jeg allerede fået job som spinninginstruktør nede i det lokale fitnesscenter, Fitness World. Det er dejligt, det håber jeg, vi kan bruge, når jeg skal til at læse os som studiejob. Når jeg går herop, så går jeg blandt en masse mennesker, som hver især er unikke. Arbejde hælene mod gulvet. Arbejde hele ryggen mod gulvet. Og når jeg ser, at Nikolaj skal ud og løbe igen for anden gang, så kribler det i benene og kigger frem, springer eller går frem. Jakob, han har en coolhed, når han står og siger noget. Han står og overvejer hvert ord, og så kommer der en eller anden kommentar, som bare er fed. Det er cirka tempoet, vi kommer til at køre det i. Og Pernille, hun har en energi og en livsglæde, som bare smitter af på alle. Så jeg går og bliver påvirket hele dagen af alle mulige personligheder, som går og skubber mig den ene retning og den anden retning. Og så jeg går også stille og roligt og bliver skubbet ind mod midten, ind mod det centrale, ind mod hvad Anders han nok i virkeligheden er. En gang til. Vi får kørt flod. Jeg havde slet ikke forestillet mig, at jeg skulle få så gode venskaber, som jeg har fået. Jeg gik på Ore efterskole, og de hænger også ved stadig nogle af de veninder derfra. Og havde sådan, de spurgte, er du klar til at være så social igen og møde så mange nye mennesker? Jeg tænkte, men det bliver jo ikke det samme, som det her har været. Og det bliver for de der uddannelser, jeg skal op og tage med fitness. Men efter jeg kom derop, så er der slet ingen tvivl om, at det sociale har overvundet alt, fordi at man bare bliver så knyttet til de mennesker, der er her, og får nogle virkelig, virkelig dybe venskaber. Det kom lynhurtigt. Den var rød. Var du orange? For mig personligt er det rigtig godt at blive presset. Det er også en af grunden til, at jeg gerne vil være på højskolen, fordi jeg gerne vil presses til at kunne yde mit maksimale, både fysisk og socialt, til at kunne rumme endnu flere mennesker, og til at kunne løbe endnu længere og til at kunne tage endnu større opgaver og endnu større ansvar. Det er min klare overbevisning, at jeg kommer til at blive lidt bedre til alt ved at gå herop. Jeg tror, at hver en heroppe af eleverne føler sig som noget specielt for lærerne. De giver bare rigtig meget af sig selv også. Altså, de fortæller om deres liv, og man hører, hvordan de har det, og hvad de går og laver ud over, og har lavet tidligere. Ja, man lærer dem at kende,
og har givet mig, hvad kan man sige, et boost ved at vise interesse for det, jeg siger, og de har bare en kæmpe stor betydning for mit ophold herop. Når vi går her, tænker vi, at vi skal udvikle os fysisk. Men når vi kommer herfra, så er jeg ikke i tvivl om, at alle, der har gået her, de vil sige, at det sociale, det var det vigtigste. Selvom du måske arbejdede hårdt og intensivt på at få nogle store armmuskler, mens du var her, så vil de sociale egenskaber, du går herfra med, de vil være langt vigtigere, og de vil være i dig resten af dit liv. Det vil de store arme nok ikke.